Hej, velkommen til denne video. I dag er påske. Påske i Tivoli. Det skal glæde sig til at se. Husk også at tjekke mig ud. Husk at like og subscribe den her kanal her. Så jeg står lige spiser nogle børns. Så jeg går lige ned. Så er det sgu. Der står lige noget Tivoli. Der er overalt. Der står lige noget Tivoli over. Se her. Der er skov. Jeg er stadig ikke åbent nu. Her er der en mine. Og den er ikke engang åben endnu, så vi venter lige til. Er det nu? Wow. Din første mor. Det nåede jeg ikke. Var jeg glad for, at det åbnede? Var jeg glad for, at det åbnede? Det er heldigt, at det er gratis. Den nåede jeg lige. Røg, vil du skyde den der? Du skyder den der. Du fik den. Det er da godt. Røg, jeg finder lige hvad. Her. Jeg har nået den der. Kan du ikke lukke det? Hvor er det? Hvor åbner det klokken 5? Det er da mærkeligt. Virker den ikke? Brug den anden en, så. Det gør jeg også. Mor, nu er jeg glad. Det er vildt nu. Mor, er det godt? Mor, jeg kan se dragen. Hvordan kan du ramme derfra? Det er ikke fair.
Hvad er dragen? Ah, det sprøjter på mig. Det sprøjter også vand på mig. Hvordan rammer vi gå, bro? Det ved jeg da godt, jo. Det kan godt tåle lidt vand. Hvordan kan du sprøjte vand på os? Wow, hvordan kan den sprøjte vand på os? Det vil jeg så overhovedet ikke. Hvor er vandet kommer nu? Hvor er det nu? Det er nu, mor. Hvor er vandet? Der er vandet, mor. Nu går vandet. Jeg finder lige vandet, mor. Hvor er vandet kommet? Kom det der, bro. Den fik jeg ikke. Skal du høre de andre, mor? Vi er heldige, fordi vi bygger det gratis. Hvordan? Er der dragen? Øj, vi bliver skubbet. Mor, vi er den allerførste, der kommer ind. Hvad? Var det godt, det åbnede, mor? Nu er jeg glad. Vi står færdige. Jeg ved det, jeg tænker lige. Vi er færdige. Jeg fik den. Vi er færdige. Det sprøjter lige vand på mig i den bunkerdrag. Se. Kan man ikke gemme den her billede? Jo, der står Insta Facebook. Kan vi ikke trykke på? Vi kan bare gå hjem, det var så sjovt. Mor, hvilken borgen sad du på, kan du huske? Oh my god. Var det kommer turen? Nej, vi har lige præcis glemt. Jeg tror, det er turen, vi tog. Var det? Har du skrevet med de to? Ja, du ved. Jo, så er det turen så. Jeg fik 640. Jeg vender lige der springvand der. Og så påskeæg. Så er vi på vej til rødbanen. Se det der æg. Derop. Og en isbjørn derop. Halløjse. Tager de der væsser? Vi tager sgu da lige en elevator ned til udgangen. Og jeg har lige været på mini i Tivoli. Den kan I se lige om lidt. I har lige set den, så lad os gå ud her. Det er sjovt.
Her er der en mine. Og den er ikke engang åben endnu, så vi venter lige til.